Okay, jeg går til højre. Ja. Oj, det kommer ind. To styks, tre styks. Good kill. Okay, total lock. Ja, jeg kom ind af porten. Løb op til gifle. Fuck, der er ikke nogen gifle her. Og derovre nu. Nå, er en herinde i rummet? Og er så en ned under rummet, eller hvad? Ja. Okay. Hey. Sådan. Kom herover. Gå op til nederste gidsel. Sådan! Der var en fylling herovre. Nå. Søg hen til den nederste gidsel. Så gør jeg med dig. Ja, vi er på vej om til zonen. Fuck. Hvordan? Jeg er nede for enden hernede. Ja. Herinde ved bilen. Føling. Død. Åh, jeg er bot for fanden. Jeg er rimelig pros herovre. Motor. Fik en. Tak. Ja, jeg har en HP tilbage. Åh. Oh. Jeg står her på... Der er. Nu finder jeg lige... Den der over dig. Ah! Ja, til min højre, ja. Hvorfor kan jeg ikke tage den?
Nå. Hvorfor valgte jeg nu det her våben? Følg gang 2. Tag den ned til gissen. Sådan. Ja, tag ned i bunden nu. Ja, okay. Men får du se. Come on, let's go! Yes. Dig ind. Jeg er død. Jeg har bot Chris her. Nå. En af vores er ved at redde kisten. Ja, hvordan? Sådan.